Hej så, velkommen til. Mit navn er DG, og velkommen til endnu en omgang, hvad vil du helst, showet, hvor I stiller de pinlige spørgsmål, og jeg kommer med svaret. Og skal vi bare komme i gang, fordi I har smidt en masse fantastiske, lækre, awesome spørgsmål til mig, og jeg tænker bare, at vi skal have kigget på dem, så lad os da komme i gang. Hvad vil du helst? Råbe bøssekald, hver gang du møder en gruppe rocker, eller råbe bombe, hver gang du går igennem lufthavnen. Og jeg tænker, et eller andet sted, der må det sgu nok være lidt nemmere bare at gå ind i lufthavnen og råbe bombe, og så tage den skideball, der kommer. Fordi jeg tror, hvis man råber bøsserøg, hvis der er en rocker, så kunne jeg godt forestille mig, at det måske ikke lige gik så godt, og man måske eventuelt lige fik klippet et par fingre hister her. Det kunne godt ske, det kunne godt ske. Det er bare noget, jeg sådan sidder lige og tænker lidt over, og tænker, at det ville sgu nok være en dum idé. Så jeg tror, jeg vælger den med at gå ind i lufthavnen, sige hej, råbe bombe og smut. Jeg tror ikke, jeg vil nå så langt, men you know. Oh my god, Markus. Hvad vil du helst, springe ud som homoseksuel eller være kæreste med Fie Larsen? Hej, og velkommen til den her kanal. I dag der skal vi simpelthen se på, hvordan man ligesom folder en t-shirt op, så man får en lille lækker top. Det skal vi da. Og det man gør, det er simpelthen, at man lige hiver op her. Og så snor man den simpelthen, fordi det er vigtigt, at man lige snor den. Og så ind under. Meget lækker udskæring. Og det hele. Og der er mantids, og det hele, det er bare very nice. Kasper siger, han spørger her, hvad vil du helst være, YouTube eller streamer? Og der vil jeg nok sige, jeg vil nok helt klart helst være YouTuber. Jeg elsker den her proces med at sidde og optage, sidde og redigere det sammen og finde på en idé, som overhovedet ikke har noget med videoen at gøre. Og så få flettet det ind og gøre videoen endnu sjovere. Og det synes jeg er en rigtig, rigtig fed proces. Men jeg elsker også det der med at sidde og streame for folk og sidde og underholde dem live. Jeg ved godt, gør det ikke så tit, men jeg holder skam af det stadigvæk. Silas han spørger jo, frække fyr. Hvad vil du helst? Kysse Giggs? Eller gå i seng med Benny? Med Benny, der er måske rimelig meget pølse involveret. Det er... Nej. Så jeg tror, at jeg vil sgu nok snave Giggs i gulvet hardcore. Altså virkelig, du ved, sådan rigtig... Og så altså, ind med tungen og det hele, ikke? Altså man skal helt ind og ramme gamen. Helt ind bag. Giggs, 100p, lige der. Pølseshowet der med Benny. Not gonna happen. No. Ja, vi fortsætter ned under bæltestedet, kan jeg da se, Glenn. Det kan jeg da. Sådan der skal det da også være. Hvad vil du helst? Voldtages at spørge Kasper og Mr. Craner eller Brian og Giggs. Et eller andet sted, hvis jeg vælger at spørge Kasper og Mr. Craner, så bliver det sådan noget hard humping, dry humping for the win all the way. Hvorimod, hvis jeg vælger Brina og Gexy Boy, så bliver det sådan lidt mere romantisk, hvis det kan lade sig gøre. Jeg er ikke sikker, men jeg tænker, at Brian og Gex vil kunne få mig til at føle som sådan en lille prinsesse. Ej, lad være. Så jeg vil vælge dem. Jeg tror, Brian og Gex er valget. Jeg ligesom hopper på der. Eller, de hopper så på mig. Ja. Hvad vil du helst? Knippen ged eller aldrig miste din mygdom? Jeg tror sgu, så vil jeg nok sgu nok leve som jomfru. Hvis det stod til mig, fordi det der med geder, nej. Du skal fandme da ikke lige gå ud og rode med en ged. Hvad vil du helst? Blive dobbelt så spongo som mig, eller blive konfirmeret med Giggs? Vi har været nok til konfirmationen med Giggs. Jeg synes, det har vi. Vi har været der. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig bare for sjov, bare for en dag, hvis det drejede sig om det. Hvis det bare var for en dag, så kunne jeg godt tænke mig at prøve at være dobbelt så spongo som mig. Bare lige for at se, hvordan det var. Bare lige for at have oplevelsen. Bare lige for at sige, been there, done that. Got the t-shirt, took the picture, framed it on the wall. You know, girl. Oh yes, baby. Oh yeah. De her spørgsmål, ikke også? De er syge i hovedet. Jeg siger det bare. Just saying. Allan, han spørger her. Hvad vil du helst? Er du til sin samtlige jobsamtale afslutter sætningen med sig hej? Eller klør dig selv i numsen, hver gang der er nogen, der snakker til dig. Og jeg må sgu da ærligt indrømme, at jeg tror sgu, jeg tager numsepilleren der. Det kan da godt være. Det andet der, det er nej. Det tror jeg sgu ikke, man får noget ud af. Hvorimod, hvis man lige klør sig lidt i numsen. Det kan være behageligt. Men måske lidt akavet. Men jeg vil foretrække det frem for at stå og råbe sig. Hej, skal vi ikke bare sige det sådan? Det tror jeg nok, vi gør. Og sådan er det. Fantastisk med de her spørgsmål. Kim, hvad sker der? Kim spørger her, hvad vil du helst tilbringe en nat i samme hus som Fie Larsen, eller tilbringe en nat i et haunted house? Og der tror jeg sgu nok helt seriøst, ærligt og helt på sin plads, at jeg vil vælge et haunted house. Just in case. Fordi så kan man sige, at den ene den er falsk,
Det er den anden ikke. Der vil sgu nok komme for meget drama ud af det andet der. Det ville der sgu. Jeg tror sgu, jamen, så ville der bare ligge en video om, at jeg havde sagt et eller andet og gjort et eller andet. Who gives a fuck? Så jeg tror, jeg vil vælge et haunted house. Bare lige for at slippe for alt det der dramapis der. Så tror jeg, vil vælge det. Men jeg håber inderligt, at I har nyt videoen her. Jeg har i hvert fald nyt at lave den. Og kunne du tænke dig at se mere af sådan noget her på kanalen, smid dig et like på videoen. Hit that subscription og klik that klokke, fordi så har jeg hørt, at så får man superkræfter eller I don't know. Vi ses i hvert fald på grillen. Kan I have det rigtig muntert? Til vi ses næste gang. Hej hej.